Kapernaum er et af de meget hellige steder for alle kristne i verden. Det var her Peter, ham der blev til apostlen Peter, var fisker, og det var her Jesus boede, mens han var i Galilea. Herinde bagved, der er der en udgravning, hvor man mener, at Peters hus var. Og det har en særlig form, så der er mange, der er rigtig sikre på, at det må være sådan. Det er det, man er turist for i området her. Men der skal jo også lidt brød og lidt vin til, så man kunne jo starte med en god oplevelse på et helligt sted, og så tage på vintur derefter. Og det tager ikke mere end 40 minutter at køre op til Katrin, en helt ny by i modsætning til den her, og få en rigtig god vinoplevelse. Inden man kører videre, skal man naturligvis lige ned til Genesarets sø. Det var her Peter fiskede, og det var her Jesus gik på vandet for at overbevise Peter om, at han ikke var et helt almindeligt menneske. Dem er der til gengæld en hel del af ved søbredden. Rigtig mange skal lige tjekke, om de kan gøre Jesus kunsten efter. Men det bliver ikke en gåtur, det bliver en badetur. Som på alle andre berømte turiststeder kan man få stillet sulten. I den åbne restaurant ned til søen står menuen på stegt Sankt Peters fisk. Golan Heights Winery er det bedste sted at besøge. Det ligger i byen Katrin, og de har et rigtig fint visitorcenter. Det skal vi besøge. Jeg glæder mig altid til at se sådan et vineri. Der er altid noget nyt at opleve. Hi. Oh, shalom. Welcome to the winery. Thank you very much. We waited just for you. Thank you. Let's start the tour. Yeah, let's do that. So in the visitor center, we receive between 60 to 70,000 visitors a year. It's tourists that come to make a tour here. And they can visit the shop, but they can also visit the vineyards. Yeah, we have a few special tours. Sometimes we do tours in the vineyards with horseback riding or ATV, or regular tours in the winery. And a lot of wineries got different languages. Do you have the same? Of course, we make tours in 7 different languages. One of them, of course, is Danish or all the Scandinavian languages. Yeah, that's fine. That's great. Then we could come and understand what you're doing. Yeah. Of course. Der gøres en masse ud af at inddrage den unge vinindustri i landet i turistaktiviteterne. Gæsterne til denne smagning er ikke helt almindelige besøgende. De er alle turistguider på kursus. De lærer lidt om smageteknik, om de israelske vine i almindelighed, og naturligvis mere detaljeret om vinene i Golan. De har en imponerende viden om historie og religion, men det er også nødvendigt at vide noget om vin.